Min dealer blev sendt ud i går aftes. Der var 4 til stede den nat. Mig, Valdemar, Mikkel og Stefan. Jeg får lige pludselig en notifikation på min telefon, og det var det billede, der ikke skulle komme ud. Mit bedste bud, Valdemar. Jeg ved ikke, hvad der er med ham. Han er skør heroppe. Han har et eller andet med mig, og jeg ved ikke, hvad det er. Han havde en eller anden PowerPoint-præsentation for noget tid siden, jeg ikke engang vil snakke om. Min ferie ved bondegården. Det er lige herude ved Aulum. Et par kilometer herude. Det røde model, som jeg plejer at kalde det. Det er altså sket vildt sager derude, det må jeg sige. Ja. Kvinde, Bertel og Karl. Vi har denne her. Bertel og Karl. Det er alt. Karl kom til her i sommer. Man kan sige, når vinder er drikke, så er verden lykkelig. 6 liter mælk, hver tredje dag. Det vil altså sige 2 liter hver dag mælk. For nu, så er det nok til at sukker til år. Det var det. Vi hører om sidste år påske, og det gik endnu vildere for sig. Det med min kone er alt muligt. Jeg viser den lige. Fuck, hvad er det? Mikkel, praktikanten, han var inde på kontoret op til flere gange, og jeg har punkteret over for chefen. Altså, hvorfor er jeg her overhovedet? Altså sådan, ja, det kan være alle, der har gjort et eller andet. Bare fra rengøringsmanden til bossen selv. Ja, altså, det er i hvert fald ikke mig. Det tænker jeg, der er rimelig åbenlyst. Det vil jeg ikke selv gøre mod mig selv. Men jeg tror det er, ja, nok indvandreren. Nok ham jeg ikke være hyret, med mindre han fik minimumsløn. Yes, my daughter in Romania, named Maria. So yeah, I don't really speak the Danish so much. So yes. Ser du? Jeg har hørt en lille fugl synge om, der er nogen, der har været inde på mit kontor, og jeg ved ikke hvem. Så har du nogen idé om, hvem det kunne være? Fordi jeg vil virkelig have, at du skal sige Valdemar lige nu. Eller bare en grund til at fyre ham der, jeg ved ikke, hvad han hedder, Stefan eller noget. Det kunne godt være Stefan. Han er jo også altid inde på de kontor, når det er, at han gør ren. Det er en virkelig god grund til at fyre ham. Stefan. Siden du blev ansat her, så mængden af cykler drastisk gå nedad. Og jeg vil gerne have en forklaring hvorfor. Can you maybe English? I don't understand. Jeg hørte dig ikke, for at jeg skulle snakke engelsk til dig. Den eneste grund til, at du er her, I don't understand. lad os bare sige, at din jobstatus er så ikke sikret her omkring. Med alle de midler, vi giver dig, som alt det der og det der. Vi bruger mange penge på dig. Bare for at du kan være her og stjæle cykler og gøre samfundet værre på alle mulige måder. Det er tynd is. Det var mig, der sendte billedet ud til hele firmaet. Min far, som er den store chef ved det her firma, han sagde til mig, at jeg skulle gøre det, fordi han havde et personligt problem med Karsten, også known as Børsen. Og det var også lidt personligt for mig, fordi han var lidt racist. Han skulle lige blive fyret, fordi han var ikke en god mand. Det var han ikke.